Ja, war mir eine hohe Lust. Eine hohe Lust. Ja, wie aus? Ja, aus. Hi. Fordi når du giver de der vilde modhug, så får du simpelthen bare... Hvad betaler du for vilde modhug, så du ser? Det er fedt, jeg tænker, for nu er det ikke kun... Vi har et billede der i aftensolen, hvis du sidder nede på dæk der. Den er stor. Du har sat den lige i skyen. Ja, men vi skal jo bare lade få den ud først og fremmest. Se os. Sæt den ned her. Ej, fuck. Øjeblik. Den er 2 km sådan noget. Det er her ikke mere. Den er 2 km. Det skal du hen. Du går den start. Det synes jeg bare. Op ad vinden. Er det ikke vind? Hvis man ryster dem lidt, så kan man lige få finderne til at rejse den samme karpe. Thank you.